sig ned igen og slapper af, ligesom han gjorde før. Og Nikolaj skal lige holde godt fast, når han gør det. Og her han var næsten nede, og så tror jeg måske han fandt ud af, at han lige synes, at han var lidt tæt på hegnet alligevel. Og så hoppede han op igen. Mor stopper med en gang. Og som I kan se igen, så er det stille og roligt, og det er uden stress. Og så kan det godt være, at kamelen ikke lige ligger sig ned første gang, han bliver bedt om det. Men Gopi og dyrepasserne har ikke sådan rigtig noget, som skal nå. Så derfor så kan vi sagtens stå her hele dagen, hvis det skal være, indtil Gopi han ligesom har lyst til at samarbejde igen, og han slapper af, og han ligger sig ned. Det var godt. Så prøv at lægge mærke til, så nu får han en masse belønning. Det er her, vi gerne vil have ham. Det er her, han skal være stille og rolig. Det er her, han skal slappe af. Det er her, alting er rigtig dejligt. Det er virkelig dejligt, når man ligger hernede. Så får han en masse godbidder, han får en masse belønning. Og det her, det er noget, som bliver gentaget.